I folkeskolen, hvor min far han samtidig var i studiet i Sorø med Kim Hyttel og lavede en plade, der hed Slesvig Slesvig. Og der skete så det forfærdelige for mig i 8. eller 9. klasse, at jeg skulle i praktik. Og det vil sige, at jeg skulle stifte bekendtskab med dansk erhvervsliv. Og jeg har aldrig haft et arbejde før, jeg var fuldstændig i panik. Jeg sagde til min far, hvad gør vi? Jamen, det ved jeg ikke. Kan du ikke bare komme med mig? Så jo. Jeg kørte til Sorø sammen med min far, og så fik vi Kim Hyttel til at skrive under på, at jeg havde arbejdet hårdt i en uge. Og det jeg egentlig fik ud af det, det var 2 ting. Jeg blev rigtig god til at spille bordtennis, fordi at det havde han nede i kælderen, og både Knud og jeg og Kim Hyttel og også min far til tider spillede bordtennis, og jeg kan ikke huske, hvordan det gik, men det var i hvert fald noget, som jeg bærer stolt på mine skuldre den dag i dag. Og den anden ting, det var, at jeg stiftede bekendtskab med blues. Ja. Det er derfor, jeg står med det her slide højt hånd. Fordi blues er flere forskellige ting. Det er selvfølgelig at bo i campingvogn med sin far, hvor der er 5 grader udenfor, og det dukker ned, og han er jo aldrig sådan rigtig gået op i hygiejne, men godt kan lide at se huset på Christianshavn for fuld styrke, og der er ikke blevet skiftet sengetøj i 14 dage, og så ligger man der sammen med ham. Og den campingvogn, den begynder bare at leve efter nogle dage. Så på mange måder, der var det egentlig blues nok for mig. Men så har jeg kan huske, Kim Hyttel, han havde en hund, der hed Cleo, som fuldstændig så sprang den session i luften, for den rendte og bed os alle sammen hele tiden. Og på et tidspunkt har min far fået nok, så sagde han, ved du hvad, vi skal have Cleo ud, vi skal have alle ud, også din kone, Kim Hyttel, Karin, du skal i en soveværelse, og så skal jeg spille det her nummer. Og han har skrevet et nummer, der hed Masser af Fars, hvor han sad alene og spillede i køkkenet. Og jeg tror faktisk, det var et one-take, for jeg kan huske, at jeg sad og kiggede på det og tænkte, okay, altså, det er blues. Så det vil jeg godt have lov at spille for jer i dag. Det er sådan her. Jeg ringer spars til min gryderegn. Orkesterne kommer om lidt. Jeg har låst det dør til min brygges. Jeg har lidt, og jeg slidt. Jeg har masser af fars, men jeg har ingen asper. Jeg har kun masser af mas med min gryderegn. Jeg har tonsvis af elger i min fryser og kampfisk til dessert. Jeg har en flyver i min barskab, men det er som alting er forkert. Jeg har masser af fars, men jeg har ingen asbars. Jeg har masser af mas med vand med min gryderegn. Og der er solo her.
gryderæb.